Jeg hedder Natasha, og jeg brænder for at hjælpe dig med at få det bedre gennem samtaleterapi. I terapien opstår der ofte øjeblikke af indsigt, hvor man mærker noget vigtigt, forstår sig selv lidt dybere og ser nye veje frem. I samtalen er der plads til at sætte ord på det svære, til at mærke følelserne og til at skabe forandring. Og mit mål det er at hjælpe dig med at finde ro og styrke og retning i dit liv. Jeg tilbyder samtaler i min klinik i Søndergade eller online, hvis det er nemmest og rarest for dig. Der er også nogen, der bedst kan lide at gå, imens de taler, og derfor tilbyder jeg også gåture, hvor vi tager samtalen imens. Det foregår i Silkeborgs natur. Du er velkommen til at kontakte mig, hvis du har nogle spørgsmål. Du kan finde alle mine oplysninger på min hjemmeside, og det kan også være, at du bare gerne lige vil have en snak, lige høre lidt mere og finde ud af, om det er noget for dig med